har vi. Hey, lol. Lukas, er det ikke rigtigt, vi starter på en ny verden? Jo, vi starter på en ny verden, men vi har spillet den lidt, så vi ikke kommer op hele vejen. Er der ikke nogen andre caves, Lukas? Så er der ikke nogen caves? Måske. Jo, der er en cave tæt på. Den er ret tæt på et hus. Dreng, jeg går lige jeg står lige her. Jeg skal lige have nogle... Jeg træber dig. Jeg skal bare lige have noget rødt. På min kanal, så er det Eskild. Ja, Millie. People power. Eskild, jeg skal vinde den her sten, jeg kaster efter den. Der er en regnbue. Det er faktisk første gang, jeg har set det spil. Ja. Hvad hvis man er på enden af den? Det kunne være meget fedt. Der er en regnbue. Dreng, har I råd en grill? Har I råd en grill? Ja, vi har en grill. Nå, der er... Okay. Altså, du må lige se lidt bedre efter med dine øjne. Ja. Skal vi gå ned i minen, eller hvad? Hvad tænker du? Hvorfor danser alle den her default dans? Jeg elsker den. Det er fedt at høre radio. Skal vi gå ned i minen? Har nu det? Nej, Lukas, skal vi ned i caven? Vi gør det samtidig! Kom i, dreng, prøv at kigge! Kom i, kig! Nej, jeg gider ikke komme right. Vi gør det samtidig! Ja, det gør han altid. Eskild, kom. Ja, men 2 sekunder. Jeg mister batteri. Fuck. Så 2 sekunder. Og Lukas, er du nede i minen? Ja, okay, så går jeg lige hen mod dig. Eskild, kan du godt have lyset i hånden? Lige nu står jeg foran en mine, Lukas. Lukas, jeg er inde i minen. I'm in the mine now. Eskild, kan du godt holde lyset? Jeg har... Hvad? Kan du godt holde et lys? Jo. Men husk, vi deler noget af det der. Hvad der? Jeg har lavet et. Okay, godt. Lukas, jeg skal lige gøre noget. Sådan. Jeg kommer Robin Hood, men... Ups. Men ikke skriv ned. I må gerne skrive, altså, bare skriv ned i kommentaren, hvordan erasing for expertise. Det er video. Og Eskild, hvorfor skriver du ikke det, hvor vi går? Hvor er det, vi skal hen? Hvorfor skrev du pølse på en anden video? Jeg kan godt lide pølser. Og husk at tjekke i på Lukas' kanal med Lego Fortnite EP 1. Altså den første EP mens Lego. For så kan I se mig i kommentarfeltet pølse. Og så hvis I går ind på min kanal, så kan I også lige subscribe til den. Kun til mig, kun til mig. Bare roligt til mig. Jeg har virkelig sjældne skin. Det her skin, det er 250 Den der kigger på den her video lige nu, I får lov til at kigge på et billede. I får lov til at subscribe til den, I har lyst til. Og den der har flere subscribers, skal vi subscribe til. Nej, jeg synes, de skal subscribe til begge to også, Lukas. Det kan de godt, hvis de... Så subscribe til os begge to.
Det er kun, hvis de vil. Lukas, Det er kun, hvis de vil. er det har mærkelige hus. Jo, det er det. I skal ikke se, hvad jeg laver. Jeg ved ikke. Sikkert et eller andet Jeg kommer lige mærke. med det. Okay. Hvorfor får I kun normale wood? De steder hakker alt det. Ikke op. Der er dreng, der kommer skeletter. Skeletter bare roligt, det gør intet. Altså man skal bare lige træbe dem. Nej, han der village man. Han dræbte den. Min. Han gav os lige noget blod, altså. Giv os lige det. Nå, Mutti, jeg smadrer hele minen. Jeg Mutti, du taler ikke. Jeg smadrer alt, hvad der er i den her mine. Og så jeg skal også smadre, du kan så smadre alt, hvad der er i den her dumme mine. Don't copyright me, bro. Don't copyright me. Dreng, jeg har lige lavet 3 kål. Nu laver jeg også lige noget. Sygt. Nå, okay, men jeg tænker, jeg går op af minen. Jo, virkelig. Men Lukas, jeg får ikke noget af det der specielle wood. Nej, jeg har brug for at finde et andet cave. Ja, altså, man kan ikke... Vi skal lige op af her, så vi kan se, hvor den næste cave er henne. Jeg tager lige min meat og kål. Kolben. Er det ikke en salto? Jeg har næsten intet mad. Er der nogen, der har noget mad? Ja, jeg har 1 meat og 3 kål. Jeg har brug for noget brød. Jeg har 3 meat og 3 kål, som er style. Sygt. Jeg har alt, hvad man har brug for. Skal vi ikke nu gå ned og finde de der sande? Jeg starter også lige om lidt. Hvor får man det der white wood? Men må det ikke det der, det er dårligt spørgsmål. Jeg skal virkelig have noget at spise, ellers står jeg. Jeg har en grillekød. Jeg tror, det får en kylling eller en ko. Eller pork. Kan I godt lade være med at stjæle det mad, jeg laver? Jeg er ved at lave noget lækkert popcorn. Eller hvad det hedder. Jeg har allerede lavet... Lukas, du tager ikke min popcorn. Jeg har brug for noget. Nej, du tager ikke min popcorn. Jeg har allerede lavet 3 popcorn. Lukas, det er til dig, fordi du ikke skal tage min popcorn. Dreng, hvor kan man få det der white wood? Jeg ved ikke, hvor man kan få det der white wood, og sådan, hvor jeg kan få det der hvide. Jeg har brug for en longstraw, men jeg kan ikke få den. En ulv. En ulv. Altså bare dræb dem, eller... Og hvis du dør, skal jeg nok kaste en sten efter den. Det er godt, mand. Mutti, jeg kommer ned og hjælper ham. Nej, jeg har ikke brug for hjælp. Han klarer den selv. Jeg smutter lige alle mine ligegyldige tid. Kan du godt skrue lidt ned, Hamuti, hvis det er fint? Jeg ved ikke, hvordan man skruer ned. Og det skulle jeg sige, at den lyd. Den er lidt stresset. Lukas, ved du, hvordan man finder det der white wood? Eskild, vi må nødt til at dræbe den. Det er en sand. Er der en sandulv? Jeg kommer her nu. Ja, okay. Vi skal dræbe... Nå, fuck du her nu. Jeg troede Hamuti lige var dig, men det var det åbenbart ikke. Lukas, den skærer meget med de normale ulve bare lige. Jeg er den bedste i det her spil. Lige Lukas, jeg er gået min lange vej, og så dræbte vi den. Hamuti, kan du godt
godt skrue lidt ned, det er irriterende. Der er skeletter. Der er piratskeletter. De er svære. Nej, hvad skete der? De er stærke. Jeg troede, de skal lige så meget som normale skeletter, men fordi de har et lille bitte sværd. Og ikke tage mine ting. Nej. Okay, tak. Jeg venter på, at det bliver morgen, så de står op. Så de står op, så de går i seng. Jeg vil sige, det var mere bare omvendt. Ja, der er en sand alien hernede, jeg skyder. Ja, der får man de der gode dimsedutter plantelignende ting. Eskild, kom du hernede for noget? Ja, altså jeg har ingenting på mig. Jeg ved godt, det måske er sindssygt nice, du finder en af de der sande alien. Eller sande skulpturer. Han er Beastboss. Jeg tror godt, han kan klare den imod det der alien. Det tror jeg godt. Jeg har prøvet det, det kan han godt. Han er som en stjerne. Eskild, kom herover. Ja. Jamen det er det, jeg kan se sådan noget. Jo, Lukas, der er en masse oppe ved mig. Ja, okay, jeg kommer ind til dig. Fuck, der er 4. Eskild, løb! Hvad mener du med Lukas. 4? Eskild, de er slappe. Nå, er det slap? Det er normalt svært. De skader lidt. Fik du dem? Eskild, det er ikke sand alien. Det er dem, jeg kalder for aliens. Men Kom herover, Eskild. de stod jeg et halvt liv tilbage lige nu. No way. Hvis den når slår for mig, så er jeg død. Altså, jeg er virkelig dårlig til det at spille, det vil jeg godt lige sige. Jeg foretrækker at spille aim. Hvordan gør du aim? Jeg er bare stolt af min goal 2 aim. Ah, det er ikke så godt. Nu vil sige, jeg godt at... Nå, ja, så ja. Giv mig Jeg de kan ikke... her ting nu. Giv mig dem. Nå, fuck. Jeg mistede ikke engang et hjerte på den her. Lukas, jeg har fundet din bedste ven. En kasse, du æd den. Kom on, æd den der. Hvor du er det her nu? Det er nu, den Æd er den. gået til. Nej, min papkasse. Min legetøjspapkasse. Hihihi. Nej, det er Min min. burgerboss. Det er min kasse, jeg har ønsket den til julegave. Ui. Nej, det er min papkasse. Jeg kan have... Nej. Lukas papkasser kan ikke tåle... Ikke smide længere min papkasse. Nej, Lukas, min papkasse drukner. Jeg tænker lige, jeg putter den. Jeg kan ikke huske, hvad der. Hvad der. Nej, en papkasse kan ikke tåle vand. Ved du, hvad du har gjort? Nu er jeg ked af det. Så kan jeg høre noget radio. Godt. Vi skal finde nogle flere sande aliens. Min papkasse. Det er godt, vi lige finder sådan nogle sandområde. Jeg skal lade det ikke et godt med, at jeg har været i skolen. Det var faktisk mig, der sagde ideen, at vi kunne vælge desert-agtigt. Og nu kommer de der små mennesker, som jeg kalder for aliens. De andre kalder jeg for plantemennesker. Jeg vil over på den anden side. Lukas, jeg har min papkasse med. Jeg går der hele natten. Og jeg mener ikke i virkeligheden. Lukas, jeg er vores bedste ven med vores papkasse. Nej, jeg tror, jeg tabte den. Nej, min papkasse blev ødelagt af vandet. Men nu har jeg en cave. En sten, Jeg har lige fået 3 meat. og sygt. Det var også for tydeligt, du begynder at tale ham nu. Det er fordi, så jeg talte også, at jeg puttede min på mute. Nå, nej, det er fint.
Nej, Lukas, 2 sekunder, jeg kommer lige tilbage. Men drenge,